Hej, og hvad så der? Jeg er på vej ud af døren tidligt i dag, fordi... Hey, hvad så der? Fordi vi vil lave en video. Jeg synes, det er et par dage siden, jeg har lagt en video op. Så det vil jeg ud og gøre. Her er jeg ligesom afsted, og her går det lige så stille op for mig. Jeg ikke rigtig har nogen idé. Så jeg prøver lige at drikke en kop kaffe og se, om der kommer en idé frem. Det gjorde der ikke. Så prøvede jeg at læse. Det hjalp heller ikke. Så prøver jeg at skifte trøje og sætte mig i solen uden smøg. Det hjalp heller ikke. Ja, man skal indrømme, at jeg blev ærligt talt godt frustreret. Ja, ret godt frustreret. Her får jeg så en idé. Lige om... Der kommer jeg så i tanke om, at Titanic allerede er lavet, så det kunne ikke rigtig bruges til noget. Så ja, jeg fuckede sgu bare hjem. Lidt slukket, som I nok kan se her, på hvordan jeg næsten ikke er prøv hvordan jeg dasker til gelænderet. Så slukket jeg. Det er ærgerligt. Vil så gerne lave en video. Men ja, så jeg fik ikke lige lavet nogen video i dag, for jeg ikke kunne finde på en, så der går lige lidt tid, før der kommer en ny video. Men kan I have det godt, mand. Vi ses.